Mit navn er Morten Søndergaard. Jeg er digter, og jeg bor på et bjerg i Italien. Uden for alting, men midt i det hele. Her passer vi på efterhånden ret mange gamle oliventræer. Vi dyrker biodynamiske grøntsager, og vi passer bier. Jeg går ned til bierne. De arbejder med voks og pollen. De smelter blomsterne om til honning. Men når jeg står her, er det som at stå ved frontlinjen i en krig og se og lytte ind i fremtiden. Intet rører sig. Det er en usynlig og lydløs fjende, vi kæmper imod, mens insekt efter insekt styrter til jorden, ramt af noget, vi ikke ved, hvad er eller kan se. Det eneste, vi ved, er, at der bliver mere og mere stille for hvert forår, der går. Hjem. En forårsdag går der en meddelelse gennem stedet. Vi skal videre. Vi skal et andet sted hen. Der skal mod til at kaste sig ud i sværmningens rus. Det er honningbiens forunderlige mod. At hænge fra et træ i dagevis, uden at vide, hvad der skal ske. Alt imens de mere erfarne bier leder efter et nyt sted at bo. Inde i sværmen foregår en demokratisk forhandling. Når de udsendte bier vender tilbage til sværmen, danser de energisk i et forsøg på at overbevise deres medsøstre om herlighederne ved et bestemt sted. Et hult træ eller et hulrum i en mur. Andre bier flyver nu ud for at undersøge det sted, som der danses for. Valget af et nyt bo kan tage flere dage. Når der danses med 2/3 flertal, er sagen afgjort. Bierne gør sig klar. En alarm lyder, og de varmer deres vingemuskler op. Og det sker igen. Kom, vi flyver. Vinger. Biernes liv afgøres af vingernes styrke. En bi lever 40 dage. Den dør, når vingerne er slidt op. Dør den inde i stedet, flyver en af dens medsøstre den ud i en sidste himmelflugt. Jeg har set den lille himmelbegravelse mange gange fra den grønne bænk foran bistaderne. Se ud gennem bivingens geniale fysik. Se ud i det landskab, hvor bierne henter deres nektar og næring. Vingen er en membran mellem ude og inde. I et biliv betyder det alt. Vinduet er det smukkeste billede på sprog. Man flyver som en bi igen og igen mod ruden, fordi man vil sige, formulere, give noget en form. Det er ikke let, men indimellem sker det, at en venlig sjæl åbner vinduet, og man flyver ud til alt det, man gerne vil sige. Så er det sagt. Kort. Honningbier har et indbygget kort i øjnene. For dem er solen et konstant kompas. Det ultraviolette lys, det polariserede lys, de faste landmærker. De nye bier cirkler foran stedet,
for at indprænte sig sollyset og beregne forholdet mellem træerne bag stadet og solvinklen. Det er biernes GPS. De skal vide, hvor de bor. Deres liv afhænger af det. De indprænter sig landemærker og solens stilling. De tager kending. Sådan finder de hjem ude fra blomsterne. Solens vinkel over horisonten. Biernes erindring af synsindtryk. Insektets hjerne og den honningfarvede hukommelse. Alt det en bi kan se. Kortet i øjnene og kompasset i hjernen. Fordi den kan se solens ultraviolette stråler, kan den finde hjem selv i gråvejr. Den behøver kun at se en lille del af himlen for at finde vej. Bierne er fremragende meteorologer. De laver vejrkort over de dage, som kommer. De laver kort over blomstringer på vej. Biernes kort over det mulige, det kommende.